Hej, i dag der skal vi lave en ligning, der hedder 10x minus 5 lige med 3x plus 7. Og det vi skal starte med at gøre, det er at få x'erne over på den ene side. Så fordi at 3x står i plus, så minuser vi med 3. Fordi at minus og plus går ud med hinanden. Så siger vi 10x minus 3x. Det er 7x. Minus 5 lige med 7. Og for at få x til at stå alene, så skal vi plus med 5, fordi at det er minus 5. Og så står der 7x lige med 12. Og for at få 7x til at være 1x, skal vi dividere. Så vi siger 7x divideret med 7. Og så siger vi 12 divideret med 7. Fordi vi skal også, når man gør det på den ene side, skal man også gøre det på den anden side. Så det giver x lige med 1 hel og 5 syvendedel. Så x er altså ikke et helt tal.